jeg skal have et snak med min ledelse her om halvanden times tid. Har et møde med ham omkring, hvad han lige synes, vi skal gøre i det. Hvor han står. For at prøve at snakke ind i det, synes jeg. Altså, jeg vil jo sige, jeg har jo ikke fået det, jeg har bestilt, og du fortalte jo i går der, at det, dem her troede I, at de var jo væk, fordi det var noget lort. Ja, det var altså, vi troede nemlig, de var væk, fordi at det der med, at skinnerne, der kun vender den ene vej, at det har vi ofte oplevet af noget bøvl. Så derfor troede vi faktisk, de var væk. Ja, og at de sidder fast. De kan ikke hives ud og ind. Ja, det er præcis. Så mit forslag er, at jeg får penge tilbage for dem, fordi jeg kan ikke skrue dem ned igen, og så bruge dem et andet sted. Det har jeg kun ved de andre. Dem har jeg kunne flytte fra Aarhus og til København. Så hvis vi skal flytte igen, så kan vi ikke, så er det færdigt. Ja. Men prøv at finde ud af, ringer du? Jeg ved ikke, hvad han tænker endnu, min chef der. Jeg prøver at snakke med ham og se, hvad han tænker. Den plade, der gik i stykker, var det den, der var kommet, var det den, der kom ekstra, eller hvordan det var? Nej, det var den, som, det var en af de andre, jeg skulle skrue ned, som jeg ikke kunne skrue ned, så var jeg nødt til at brække den der, og så brækkede jeg videre på den for at genbruge de skinner der, for dem kunne jeg ikke hive ud af den. Så jeg var nødt til at hive den ned ad væggen, fordi jeg skruer dem jo fast, hvor at skruen sidder inde bag ved skinneren, ikke? Men det når man så ikke kan skubbe skinneren tilbage igen, så kan man ikke få skruerne ud. Så er jeg nødt til bare at flå dem ud af væggen, og så skrue skruerne ud bagefter. Okay. Men de sidste... Så du har plader nok? Ja. Det har bare bevirket også, at de sidste 2 plader, man sætter op, hvis nu man starter i den ene side, jeg starter over i højre side, og så sætter jeg 2 ovenover hinanden der, og så de næste 2. Så de sidste 2, der kunne jeg ikke skyde skinneren nok i dem, fordi de ikke kunne gå frem og tilbage. Så der har jeg været nødt til at skrue skruerne ind igennem skinnen, så den kan man se. Det så jeg godt på videoen, der vi snakkede. Ja, og det ser jo heller ikke særlig fedt ud jo. Men altså, det er jo det, jeg har været nødt til at gøre, for jeg kunne ikke flytte de skinner der. De sad bare pissefast, ikke også? Så. Men hører jeg fra jer i dag? Ja, jeg prøver at snakke med ham i dag, og så finder jeg ud af noget. Det er fint. Tak skal du have. Det er godt så. Vi ses. Hej.